Viser Cruz. Vi er bedre sted. Velkomne til en bedre måde at leve på. Det her sted vender op og ned på, hvem vi er. Separate værelser. Fortæl mig om mit værelse er bedre, far. Bedre sted! Jeg ved altså ikke, om hulemennesker hører til i en moderne verden. Skulle vi skrue en anelse ned? Cruz. En ny tid.